Hej derude, og velkommen til den her lille video. Så er det simpelthen blevet konkurrencetid igen. Jeg har fået skravet noget grej sammen, som jeg ikke har brugt i længere tid. Og derfor, i stedet for at jeg sælger det, så vælger jeg at give det til en af jer derude, som tak for alle jer, der sidder og følger med. Det betyder vildt meget for mig, hver gang, at I gider abonnere på min YouTube-kanal, I liker min Facebook-opslag, synes godt om det er min Instagram-side, og bare det, I kommer med gode forslag til videoer, eller skriver gode videoer, eller det er altså, det er super fedt, og det betyder rigtig meget for mig. Og så det her en lille måde, hvor jeg kan betale tilbage til jer, hvis man kan sige det sådan, fordi I gider at følge med, og det er altså rigtig, rigtig glad for. Du kan som sagt vinde alt det grej, som er her på bordet. Der er, jeg tror, jeg talte til lige omkring 45 gennemløber. Der er noget snorebassen, der er noget D360, der er nogle trotor-gennemløber. Der er altså lidt forskellige gennemløber, som du kan bruge på din uelstang, og de kan bruges i potentaken. Også til kysten kan de også sagtens bruge. Så en masse gennemløber her, som du altså kan vinde. Så er en super fed lille lædermappe her, hvor de fleste af gennemløberne passer ned i. Og så kan du altså holde dem flot organiseret, og det ser bare lidt bladet ud, når de ligger herinde. Så kan du også vinde en af mine t-shirts, et par klistermærker af min egen, et GoPro-klistermærke. Så en hue af mit eget mærke, som, ja, det er jo stadig lidt koldt nu her, men vi forhåbentlig så går vi mod varmere tider, og så går lidt tid, før den skal bruges igen. Og så kan du vinde kasketten, og hvis du har fulgt med på kanalen et stykke tid, så ved du også, at kasketten her var den første, jeg startede ud med. Nu har jeg fået andre kasketter, og det er så ikke så ofte, jeg bruger lige den her, så nu valgte jeg at sige, at den skal en af jer vinde ud. Der findes altså kun den ene slags, der findes altså ikke flere af dem. Så det er altså alt det grej, som du kan vinde, hvis du deltager i den her konkurrence. Og det eneste, du skal gøre, det er super simpelt. Det er, at du skal abonnere på min YouTube-kanal. Det koster ikke noget. Du skal bare have sådan en Google-account. Det er helt gratis. Det er sikkert bare, at du får besked, hver gang jeg lægger nye videoer op. Så skal du skrive ned i kommentarfeltet. Der skal du skrive gennemløber. Og det er altså det eneste, du skal for at deltage i den her konkurrence. Abonnerer du allerede i forvejen på min kanal, så det eneste, du skal gøre, det er bare ned i kommentarfeltet herunder, skal du skrive gennemløber. Det er sådan set det eneste. Så det kan simpelthen ikke være lettere. Du skal være hjertens velkommen til at synes godt om opslaget videoen her, og dele den inde på din Facebook-side og alt muligt andet. Fordi at når så at min kanal den rammer 4.025 abonnenter, så trækker jeg en vinder. Og det gør jeg altså blandt alle jer, som har kommenteret nede i feltet. Og måden jeg trækker en vinder på, det er, at alt efter hvor mange kommentarer, som nu er kommet, altså deltager, der tager jeg og bruger et program på computeren, som vælger et tal fra 1, og lad os så sige, der er 75, der var med. Mellem 1 og 75, det er nummer, som den trækker, det er sådan en kommentar, jeg tæller ned. Og så bliver det altså vedkommet der, som vinder alt det her fede grej. Så skal det være dig, så er det en at abonnere på min YouTube-kanal. Det koster som sagt ikke noget. Og så skrive ned i kommentarfeltet, skal du skrive gennemløber. Og så er du altså med i konkurrencen om at vinde alt det her fede grej. Og når min kanal som sagt, så rammer 4.025 følgere. Super smart tal, synes jeg lige. Så trækker jeg altså en vinder et par dage efter, at min kanal den når det. Så at vi sikrer, at det hele det når lige opdaterer og går helt rigtigt for sig. Det er altså alt det grej, du kan vinde. Som sagt, så er der ikke noget af det her, der er sponsoreret af nogen firma eller noget som helst. Der heller ikke er Facebook eller YouTube og hvad verden de ellers som hedder. Det er altså mig selv. Det er mit eget grej. Noget af det, som sagt, blev brugt. Som jeg vælger at give ud, i stedet for at jeg sælger det og tjener lidt penge på det. Så det er min måde, som sagt, til at betale tilbage til jer. Så se og hop ind på min kanal. Husk at abonnere på kanalen og skrive gennemløber nede i kommentarfeltet, fordi så er det altså dig, der kan vinde alt det her super fede grej. Tusind tak, fordi I følger med derude. Det er super fedt. Jeg er virkelig glad for det. Og lad os da så få skudt gang i den konkurrence, og lad os da se, om vi ikke lynhurtigt ramte den. Og så må vi tage den derfra, så en af jer kan få det her grej, så det kan komme ud og blive brugt lidt igen. Tak fordi I følger med, og husk at følge med på kanalen, og ellers så må I have det rigtig godt, til vi ses igen.